Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag kommer der en til video, og min far kom hjem fra New York her i fredags, og der var han i Sephora, og der købte han et par goodies, og så vil jeg vise dem i dag og prøve dem i dag. Så jeg tænker bare, at vi starter hårdt ud. Først købte han Drunk Elephants cremen, jeg får den lige her, men han har altså købt refilled, så det var ikke særlig godt, men altså vi skal i Sephora i Danmark og købe en rigtig en. I kan jo se her et refill, så sådan her ud. Man får godt nok lidt for sådan 500 kroner. 500 koster hele flasken, og jeg tror, at refill koster cirka 200 kroner. Men så det købte han til mig. Og der står refill, men de var udsolgt i New York, så det var ikke særlig godt. Og så købte han også Glow SP Dew Drops. Og så de her bronzing drops, som jeg gerne vil prøve. Ja, den her kan jeg ikke lige prøve nu. Men jeg vil gerne prøve at blande den sammen med Summer Fridays Jet Light Face Sleeping Mask, er det nok? Face mask, men ja. Jeg ved ikke, om man skal tage det af. Det tror jeg ikke. Men så de her to vil jeg blande, så det ikke bliver så sindssygt. Jeg prøver også lige i videoerne. Jeg tager sådan 3 minipump, fordi den, I ved jo nok godt, hvor glowy, så glowy den er. Og så tager jeg lige her. Kom ikke noget. Så bruger jeg bare den her til at blande det med. Sådan her. Ja. Ej, nu kan jeg ikke lukke den. Det må vi lige tage bagefter. Så smager det ud. Og min veninde giver mig sådan tingene herovre. Kan du godt lukke den der? Okay. Danke. Men I kan jo se, ikke lige tage af, jeg har mascara og det hele på. Men den giver faktisk okay flot glow. Og den er meget tan. Altså, vi kan også lige pykke lidt på halsen, så det ser unaturligt ud. Så jeg skal også lige huske at smøre ud, så jeg sidder. Man skal lige gøre, så det ikke ser unaturligt ud, som jeg også lige sagde. Og jeg tror gerne, at jeg begynder at lave skincare-videoer og bruge de her. Og jeg skal også huske, næste gang jeg laver en video, vil jeg bruge mine mikrofoner. Som jeg laver nok en video lige om lidt. Men nu tror jeg lige, ja, nu har vi fået taget den ind, og nu vil jeg bruge Milk Makeup Primer. Nej, det var den der. Altså, jeg fik også den her med, men det var en prøve på den her, og den har jeg jo brugt, så ja. Nu vil jeg bruge Milk Hydro Grip Primer, som synes er den bedste primer i hele livet. Det føles ikke så stikkende, man blender ud, synes jeg. Og det er det, jeg gerne vil have med en primer. Og der er altså kun sådan 3 makeup ting cirka. Men den føles sådan, okay, som en creme, og jeg kan virkelig godt lide det. Så det smager ud, og så vil jeg bruge Rare Beauty's Blush her i farven Hope. Og så vil jeg lige prøve at finde en børste. Ja, det kan jeg ikke lige finde, men jeg finder en lige om lidt. Tak, det gør hun lige. Så den her bruger jeg lige til det. Jeg kan ikke lige bruge Beauty Blender, nu bruger jeg lige en børste. Og den er meget pigmentet, så jeg 2 var nok lidt for meget, men det er godt, tænker jeg. Og så blender jeg det ved sådan. Altså, I kan jo se, hvor pæn den faktisk er her. Jeg elsker lidt den her blush, og jeg bruger den også hver dag. Normalt tager jeg kun 1. Og den sidste ting er Summer Fridays Lip Balm. Faktisk fik han den her og den her sammen. Det her som et sæt, fordi min far havde købt over 900 kroner. Så, men ja, nu vil jeg bruge lip balmen. Så nu prøver jeg lige at holde i ørerne. Og I kan se, hvor flot den er her. Den er meget flot. Og så, det var egentlig make-up-looket. Jeg synes faktisk, det blev rigtig flot. Mange tak, fordi I har set med på den her video. Vi ses i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Vi ses!